Dag YouTube og Facebook-bruger. I dag er vi hjemme hos Alex sammen med Kasper og Alex. Min mor har lige skrevet til mig. Pinligt. Nå. I dag skal vi lave en film med en af vores egne vlogs. Den der er den nye vlogfilm. Den første vi lavede? Ja, den allerførste. Den vi har fået mest succes på. Okay, jeg har fået besked. Skriv med mand. Yes. Og han fik en besked af en, der havde meldt det. Vores gamle. Bare skriv nej, vi er syge på det. Nej, det er bare lidt noget. Okay, vi skal have Alex til at grine rigtig meget, så han dør i dag. På grund af, men ligefrem dør. Okay. Ja. Det er på grund af, at der er et grin i, jeg kan lave, som... Jeg læser lige, hold lige kæft. Han er så langsom. Ja, jeg er simpelthen den dårligste til at læse i dig. Okay. Josie. Wow. Yes. Nej, der står ikke i din næse. Nej, der kommer sgu en fugl flyvende igen, du. Men hvordan kan de komme ind? Og så er der bare lige $12. Ja. Hvad var der? $12. Var der $12? Wow. Og Matt, du synes godt om vores status. Hvor nice! Hvad? Skal vi ikke snart få dig til at grine, eller hvad? Det er kraftedeme mega til her, ven. Okay, smug tilbage, jeg skal jo lige have det, når du griner. Oh my god. Nej, den siger faktisk. Og gør så fed, men Jeg kan ikke. Kom nu, Alex. Kom nu. Jeg kan ikke. Din Kasper. Jeg kan ikke på en måde. Kom så, Alex. Prøv at få tilbage igen. Det kan nu. Den siger faktisk. Og gør så fed, men Jeg kan ikke. Kom nu, kom nu. Nej, I må gøre det på et andet tidspunkt, hvor jeg har glemt det. Det må jeg lige. Jeg kan godt grine det. Jeg kunne godt grine det. Det var sødt, hva'? Den eneste, som der godt kunne grine, det var sgu da mig. Måske var det ikke for, at det var mig, der lavede den. For helvede, mand. Det er skide godt. Du meldte og reglerne ikke godt om det. Du skal også huske godt op! Ja. Okay, vi ses på et andet tidspunkt, hvor Alex kan grine, for jeg orker ikke at gøre den nu. Sådan. Skal ikke ind på